når I går. Ja. Okay, klar? 3, 2, 1. Altså, det er sjovt, men det er jo her midt på Nørrebrogade, at festen ligesom starter, og nu er der jo fyldt med busser og biler og cyklister osv., men... Faktisk ja. Står det lige der i roden. Men om onsdagen, så bliver alt jo lukket ned, og så er det bare vores fest, der kommer til at være centrum her. Jeg hedder Rasmus. Jeg hedder Frederik, og vi er fra Namunel. Og vi hoster fester på både Nørrebro og Vesterbro på vores Distortion. Det er 5. år, vi holder vores fest på Nørrebro ved Elmegade, og det startede seriøst som, altså, det lignede et eller andet helt sindssygt. Vi stod bare med en lille pult og ledning over alt, og folk væltede ind i os, og musikken blev afbrudt flere gange, fordi der var så sindssygt mange mennesker. Vi holder det sammen med Røde Kors butik, der ligger der på hjørnet på Elmegade og Brogade. Og så år for år, der er det bare vokset og vokset og vokset, og vi har så også været nødt til at opgradere og gøre det hele større og større, og så sidste år havde vi en ret stor scene, men jeg synes stadig, det er vigtigt, at vi må ikke have for stor en scene til Distortion, fordi det er ligesom også en folkefest. Det skal ikke være sådan en koncert, det skal være noget, hvor alle er med i, og man nærmest kan gå op på scenen og give DJ'en en kram, hvis det er det, man har lyst til. Så jeg tror, vi har nået maksstørrelsen af det, vi vil nu. Det er ligesom det, vi har. Elmegade her. Fremtiden, som vi laver. Festen i samarbejde med er, ja, det er Røde Kors jo, så det er en humanitær fest. Alle de penge, som vi betaler for at drikke os fulde, de går til et velgørende formål. Alt det her område her er fyldt med mennesker. 3 meter ud, 4 meter ud, stor scene. Det er fedt, at det er sådan helt pakket, fuldstændig. Altså det her, vi har holdt vores fest i 5 år, og det vil vi gerne blive ved med, fordi jeg synes virkelig, det er Nørrebros bedste placering overhovedet.